Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Jeg spurgte i foråret, om de havde lyst til at være med. Den kære Jørgen Rasmussen sagde ja. Og nu hænger der, jeg ved ikke, hvor mange mandsfolk ude fra Horne og omegn på den her opgave. Og vi har øvet en enkelt gang, vil jeg sige. Det er det, det er blevet til. Og det, I får nu, det er råt for usødet. Så kære venner, det her det er en urpremiere på den her type musik. Udført på den her måde. Og vi starter med et nummer, der hedder Barbara Ram.